dit navn. Nå, okay. Husk, det skal være en overraskelse. Ej, hvor skægt. Så skal man. Jeg var lige ved at vinde. Ej, hvor er hun altså bare irriterende. Så. Nu! Kom Ja? Så vi har vundet. Ja, vi vandt. Hej, vi er røde pirater, og hej, vi er blå pirater. Sig goddag til Nancy. Jo, jeg har da glemt dig! Hej, skør mor længe siden, what's up, homie? Alt vel med konen og det der, og lægger vi sammen til. Hugo, har du ikke glemt den anden? Jo, jeg har da glemt dig! Hvad er det nu, du hedder? Ej, du kan godt se det til, ikke? Hej, Hugo. Ja, der er noget, der dæmrer. Kan du ikke lige komme lidt tættere? Lige en smule mere. Lige lidt tættere endnu, helt herude. Det er altså ret nærsynet. Ja. Kan du ikke lige prøve at dreje rundt en gang? Det siger faktisk ikke. Med et lille hop måske. Jeg prøver at bukke dig forover. Selvfølgelig kan jeg huske dig, det der. Nej. Vi blev glade for at se hinanden. Er det ikke rigtigt? Skal vi have et billede?